Vi er sgu godt i gang. Vores endelige test mellem bane 4 og 5, det er Mikkel Emil Rosenborg og Michael Tern Olesen. Michael satser på frisk udlæg her, så hurtigt som 26-4. Det er også bane 1, 2 og 3 her går lige her. Bane 3, det er Kasper Eichardt fra Esbjerg. Helt i front, næsten synkro, det er Mikkel Emil Rosenstrøm og Michael Tern Olesen. Forhåbner i 36-0-56-0-56-1. Og vi ser, at Mikkel Emil Rosenstrøm spiller en halv sekund hurtigt her. Til vi kan tage Olsen fra sporet. Kæmper godt for at holde kontakten. Men Mikkel Emil Rosenstrøm trækker yderligere.